Hvem er de så, de arvinger? Altså dem, der står over for et generationsskifte i familievirksomheden. Er det de meget store, rige familievirksomheder, som ingen rigtig synes, det er synd for? Og ham den velpolstrede godsejer med lidt for forkælede børn? Ja. Men det er også hende den seje arkitekt, revisor eller produktudvikler med eget firma, der arbejder lidt mere end de fleste. Det er den dygtige landmand, hvor hele familien er med i hverdagen og driften. Det er også IT-virksomheden fyldt med nørder, der starter i garagen med lån i huset. Eller iværksætteren, der har bygget en webshop med salg til hele verden. Det er også restauranten, hvor ejeren tilbyder noget andet end de internationale konceptrestauranter og beskæftiger en masse mennesker og måske bedre kan opfylde lokale ønsker. Hvem har ikke sine favoritter? Det er også den modige håndværker, der er gået solo og som nu kæmper med planlægning, fakturering og at skaffe kunder og medarbejdere og lærepladser. Der er selvfølgelig mennesker bag enhver virksomhed. Det vil være dejligt for os alle, om de består. Bedre at lægge arveafgiften i graven end virksomhederne.